Christian Bjerre og er spidskandidat for Kristendemokraterne i Herning Kommune. Jeg vil så utrolig gerne, at Herning Kommune skulle være en god kommune for alle. Og det betyder, selvom at vi har mange spændende projekter i Herning, og det er en dynamisk by, så må det ikke være på bekostning af vores svage grupper, som for eksempel de handicappede, de ældre, de socialt udsatte, eller vores landsbyer og landdistrikter. Jeg brænder for at kunne gå ind og gøre en indsats netop for de her grupper. Og derfor siger vi, at vi skal have fjernet vores handicapventelister. Vi skal sørge for at udbygge vores tilbud til de ældre i takt med, at vi får flere ældre. Vi skal sørge for, at der er fleksibel hjemmehjælp. Vi skal have gode vilkår for familierne, for deres pasning, og vi skal hjælpe familier, der er i krise. Vi skal have skoler, der bliver renoveret. Vi skal have skoler, der også sætter fokus på ikke kun rammer, men også læring og et godt arbejdsmiljø. Vi skal have udvikling i hele vores kommune. Ja, det er nogle af de ting, som Kristendemokraterne virkelig vil sætte fokus på. Så derfor støtter os.